Folkens, det er Niels Christensen. Jeg har en lille kanal, der hedder Det Rigtige Danmarks Radio, og den putter sådan nogle udsendelser ind på, og så finder jeg interessante mennesker. Og vi har Godtfred her ved siden af, så vil du fortælle lidt om dig selv? Det vil jeg, Niels, og selv tak, du er også ekstremt interessant, og det er også derfor, jeg synes, det kunne være rigtig fedt at lave det her sammen med dig. Jeg kalder mig selv Godtfred Ketty Christensen som den fysisk-biologiske mand, og på Facebook kender du mig måske under navnet The Truth Teller. Og jeg har sagt ja til at være med til at belyse lidt omkring, hvordan det er, at systemet i rigtig mange år vil ønske, hvordan vi skal se systemet, og hvordan systemet rent faktisk er bygget op. Ja, nu siger systemet, så er vi allerede på sådan lidt, der er mange, der vil sige, hvor fanden er det for noget, hvad er han for et fyr, systemet, hvad vil de? Er bare sådan noget Christiane stormer, eller hvad fanden er det nu? Jeg vil sige, at jeg kommer fra en verden i jakkesæt og på de bonede gulve og handle med både Nationalbanken og Carlsberg og sådan noget i mine tidligere jobs. Og dermed ikke sagt, at der ikke også er nogen af dem, der kan være på Christiania, for det kan de godt i dag. Men nej, det er ikke lige den indgangsvinkel, jeg har til det. Jeg tænker mere, at det er på grund af, at jeg har oplevet systemet på egen hånd fra den sværeste side. Men jeg har også en filosofi om, at alt, hvad vi møder på vores vej i vores liv, som gør ondt, er noget, som vi selv er skyld i, fordi vi ikke får lukket af for det, og giver dem muligheden for at gøre ondt. Men systemet, det er for mig firmaet Staten Danmark. Ja, det vil sige, at det er nuværende samfundsform. Og den er jo sådan set så ringe endda, fordi at Danmark har da klaret sig bedre end mange andre lande i Afrika og Sydamerika og forskellige steder også. Og i den arabiske verden, der synes vi klarer os der sådan nogenlunde. Men der er i høj grad plads til forbedringer, og det er også en af grunden til, at jeg sidder og laver det her. Men du snakker også om før, at vi skulle starte med fødslen. Hvorfor starter du lige der? Der er mange ting. Jamen, før jeg lige fortæller, hvorfor jeg taler om fødslen, så vil jeg egentlig fortælle, at nogle af de ting, som vi belyser i dag, det er virkelig, hvordan systemet er bygget op, og hvordan vi er blevet manipuleret som mennesker, mand og kvinde, igennem hele vores liv. Og det starter med fødslen, forstået på den måde, at hvis man går ind og undersøger alt det her omkring systemet og firmaet Danmark, Staten Danmark, så når der er sådan et barn fødes, så gør de ikke opmærksom på, at i deres system, der ser de på, at hvis ikke du tager moderkagen med hjem, og tager ejerskab over moderkagen, hvis ikke du lader være med at lade dit barn registrere i CPR-registret, så er det faktisk et ejerskabsskifte af barnet, man gør der. Det vil sige, så registrerer man det i systemet, og det er faktisk det helt vitale det her, det er, at hvis man gør det, man der registrerer i systemet, så afleverer du ejerskabet på dit barn til systemet. Det lyder alvorligt, og de allerfleste mennesker, de vil jo overhovedet forstå, at det er da mærkeligt nogle måder kan holde op. Ja, det er fordi, der er DNA en, som der kan bruges og spore, så alt det der er det handler om. Ja, det er det handler om. Det handler om, og en af de ting, vi skal vide, det er lige så snart vi bliver registreret i systemet, så går der automatisk et juridisk firma i gang på dit navn og på dit CPR-nummer. Og det vil sige, at der er de allerede i gang med måske at handle din moderkage, din DNA til hvem der er højstbydende. Når det er sådan, du bliver 18 år, så er der faktisk i de første 18 år, der har der allerede været en juridisk person også. Og den juridiske person, det er en, som systemet kan dømme eller holde op på, eller kræve penge af. Og det er simpelthen den måde, de bygger det op på. Det vil sige, så bag om dig og din viden, der har de lavet et juridisk selskab, en virksomhed, hvor de tjener penge bag om ryggen på dig, uden at du nogensinde får det at vide. Og vi taler ikke om 1000 kroner eller millioner kroner, men om milliarder af kroner. Jeg har blandt andet også en hjemmeside, hvor du kan lægge din sagsnummer ind for retten af, og så kan du se, hvilke firma, der har budt på det. Du kan ikke se, hvem der har købt det. Men det er simpelthen adgang til dine ting,
Og det er den måde. Så alt det her med GDPR-lov og alle de her ting, det er igen også en illusion i forhold til, at vi vil beskytte danskerne. Ja, jeg har jo godt, altså jeg er fuldstændig klar over, altså enhver beskyttelse, når systemet kommer og vil hjælpe os, eller beskytte os med et eller andet, eller som Peter Hummelgaard, der vil beskytte os mod børneporno. Nej, det er masseovervågning, det er den totale overvågning, som han kommer løbende med. Som man, og det er jo så noget, der undrer mig, det er, man gør nøjagtigt det samme i Canada. Man har været langt hen med i flere stater i USA. Canada, New Zealand, Australien, det vil sige hele den vestlige verden, laver næsten den samme lovgivning lige nu, som er beskyttelse mod børneporno. Det vil sige den totale registrering af alt, hvad der foretager det, også på nettet. Ja, altså nogle af de ting, som der er vigtigt at forstå, Niels, det er, at systemet er bygget op på sådan en måde, at eliten, i det her tilfælde frimurerne, skråstreg jøderne, de sammen med kongehusene rundt omkring i verden, deres tanker er helt klart, at det er dem, der har bygget og skabt det her system, og at det er dem, der bestemmer. Det vil sige, så via din registrering som den juridiske person, anser de dig for at være slave. Og det er derfor, at vi ser, at når det er sådan, at folk de går ud og gerne vil have noget ændret, så kommer der ikke til at ske nogen ændringer. Hele det spil, der er omkring politik og alt det her, det er et stort skuespil. Morten Messerschmidt har sin egen rolle, og han skal være den her the good guy, der gerne vil danskerne det, men aldrig nogensinde formår at få gennemført nogle af de ting, han kommer med. Mette Frederiksen skal være skurken, fordi hun skal være en stærk kvinde, der nærmest ikke har bryster. Hun har i stedet for en tissemand, fordi det er sådan, at hun er den maskuline. Og de har hver deres rolle, og det er det, vi er nødt til at forstå. Der kommer ikke til at ske nogen ændringer i det her system her. Det er kun et skuespil for at holde os i hævd med, at der kommer en. For eksempel Trump. Mange ser ham som en frelser. Det er fuldstændig lige meget, hvem der sidder på toppen i hvilket som helst land som politiker. Fordi de er kun dukker, der udfører det, som eliten, jøderne og de, der virkelig står bag det her. Og derfor er det også, at vi ser ikke nogen forskel. Vi ser ikke, og det er også en af grunden til, at hvis vi kigger tilbage, der havde DF jo virkelig muligheden for at sætte sig på statsministerposten. Men gjorde det jo ikke. Fordi at de ville aldrig nogensinde kunne få lov til at komme ind og trumfe nogle af de ting igennem. Ja, men der er mange ting, jeg er uenig med det her, men altså, nu er det dig, der taler også, det er dig, der er gæst. Men altså, den der med jøderne, og det der og frimurer, ja. Altså, fordi, så starter vi lige sidespor også nu. Hvis nu, jeg har også snakket med Blikker og forskellige andre ting, og mange andre om det her. Hvis nu, at de nu havde ret, altså den der, man siger, at de vil det, og eliten vil det, og sådan noget, så ender man derude, at vi har en klasse, arbejderklasse, altså nogen som mig og dig måske også, slaver, som er fuldstændig uden midler, uden initiativ, og det er især uden initiativ, det vil sige, at man har uden økonomi, uden muligheder. Og så står man, hvis man ser på den vestlige verden, for det er kun der, det foregår stort set, så står man tilbage med et samfund, der er fuldstændig lagt ned, lidt ligesom Sovjet i 1990, som så kollapsede i 91. Sovjet var jo fuldstændig lagt ned, og alle var ligeglade, og alle sad var apatiske og fuldstændig sammensunket, og det skete ikke en skid. Hvis I har ret i den der teori med jøderne og frimuren, så vil de have så total magt, at folk de nærmest vil dø af sult og er fuldstændig ligeglade med alting og har opgivet alting. Og hvad er det hele så værd? Fordi værdien af samfundet er jo så væk. Det vil sige, der er nogle fabrikker, måske som kan reddes, og nogle bygninger her, der er sådan noget kan reddes. Men der er ingen kunder, der er ingen økonomi, der er ingenting at komme efter. Det vil sige, at man sælger biler til den blok, nej, motorcykel, nej, tøj, nej. Det vil sige, at der er ingen omsætning på den gruppe der. Og det vil sige, så står man med en elite, også jøder, siger I, som har vundet af helvede, det er sejre, sønder sammen.
Og hvad så? Men der er ingen økonomi, der er ingen omsætning. Ja, men Niels, nu ved jeg jo godt, at du ved, der er noget, der hedder World Economic Forum, og at 197 eller 198 lande har skrevet under på en kontrakt, der hedder Agenda 2030, The Great Reset. Ja, det ved jeg godt. Ja. Vi ved også godt, at både Bill Gates og også Klaus Schwab har været ude og sige, at vi er for mange på jorden, og at vi skal meget gerne ned et sted mellem 1 og 2 milliarder mennesker, hvor vi bevæger os op mod de 9 nu. Og hvis du kigger på fødevarepriserne, så kan den almindelige dansker, som enten er på kontanthjælp eller noget, de kan jo stort set ikke leve længere. Og det mad, de har råd til at købe, giver dem ikke nok næring til at virkelig have energi til at komme igennem dag. Så det er vel egentlig et eller andet sted den vej, at det går. Jamen, hvorfor vil man det? Hvorfor man tror det? Så siger jeg ejer verden, og den ligger yder for mine fødder. Jeg ejer det hele, og det ligger fuldstændig smadret. Jeg kan jo ikke vide, hvad deres våde drømme er. Det vil jo være spekulationer, og det kan jeg ikke gå over i. Jeg kan bare sige, hvad jeg ser og hvad jeg oplever. Og der er jo rigtig, rigtig mange mennesker, der har det meget, meget svært nu økonomisk, også i Danmark. Og til det, du sagde før med, at Danmark klarer sig jo meget godt i forhold til Afrika og sådan ting, det tror jeg pokker. Hvis de på dit CPR-nummer tjener milliarder på hver enkelt borger. Hvordan kan de det? Jamen det gør de jo via dit CPR-nummer, dit blod og dit DNA og retssager og alt sådan ting. Men lad mig lige fortælle en ting. Hele systemet og firmaet, staten Danmark, er bygget op på virksomheder og kontrakter. Det kan du gå ind og læse flere steder. Ja. Så hvad hedder det? Det er jo klart, at når de så også samtidig hiver et sted mellem 85-95% af din løn hver måned, og jeg vil lige sige din fysiske, biologiske mands løn, fordi hvis du kigger på den juridiske person, så står der også, at en juridisk person har ikke nogen krop, den har ikke nogen arme, den har ingen ben, den har ingen hjerne, den har ingen stemme, det vil sige, den kan ikke tjene penge. Det din juridiske person, den består af, det er et pas, kørekort og et sygesikringsbevis, som er koblet på din fysisk-biologiske mands krop. Ja. Jamen, jeg ved godt, det der juridiske systemer, sådan noget, det ved jeg godt, det er hele retssystemet er jo, bygget op som en virksomhed, ligesom politi er. Og jeg har lydoptagelser med en dommer fra Esbjerg Ret, som i hvert fald indikerer og også anerkender på mange områder. Jeg har for 3 møder, jeg har med ham. Han hedder Kristen Felthøj Ege. Der har jeg lydbeskeder, hvor at han fortæller, jeg siger til ham omkring det her med en juridisk person, hvor jeg kalder det den juridiske fiktive person. Og det anerkender han. Han anerkender også, at systemet er mere eller mindre fiktivt, og at han har valgt systemet til som hans liv. Og det er for mig, når man taler i sådan et sprog, så er det for mig lidt ligesom, at jeg har valgt kristendommen til, jeg har valgt Jehovas vidner til, jeg har valgt en anden form for religion til. Så hvis man kigger på selve systemet som en lille kasse i det hele, ligesom at Jehovas vidner er en mindre kasse i det hele, så er det jo et system, som man burde kunne gå ud af, ligesom Jehovas vidner eller andre. Og du vil jo også stadigvæk, hvis du vil bryde ud af systemet, så vil du jo enten blive forlukket munden, eller også så vil du blive frosset fuldstændig ude og udstillet, som om du er psykisk syg, fordi det er jo nøjagtigt det samme, man gør både i de forskellige religioner, både enten med islam eller med... og jeg ved jo også, hvis man går hårdt nok på systemet, og der er en, der hedder Jens Peter Jensen, jeg kendte, nu sidder han så på afdeling 5D, eller hvad fanden er det hedder i Nyborg, også det er i hvert fald et sted, hvor man kommer ud af anden, at man så har fået det hvide snit eller et eller andet. Ja, de kommer og henter ham med spændtrøje, og så spærer ham ind der, og så medicinerer ham fuldstændig vanvittigt. Ja, det vi hørte han siger det, vi siger gange 10, og det kørte han så hårdt på. Så kommer politiet bare og henter ind. Så altså, man kan blive frosset ud, og man kan også blive medicineret. Det kan man. Ja, så det man skal forstå, det er, at systemet har manipuleret os til at tro, at systemet er der for folket. Men hvis du kigger på det, og hvis du også er 100% ærlig over for dig selv, så hvis du bare kigger på firmaet politi, og hvordan de har ændret sig over for befolkningen de sidste 5-10 år i forhold til tidligere,
hvor at når man mødte en politimand, så var det en god tone, og man snakkede til hinanden. Nu er de stort set aggressive hele tiden, og lytter ikke til dig. Jeg kan give nogle eksempler selv. Jeg er blevet overfaldet foran mine børn for 2 år siden af politifolk, der mødte op uden politinummer på, som ville forkynde mig i en sag. De stod ude på gaden og råbte og skreg, om de skulle forkynde mig i en sag. De bankede på mit vindue, jeg bor i en lejlighed i stueetagen, og råbte mit navn og sagde, at jeg skulle komme ud. Der var en forkyndelse. Allerede der har de brudt lov. De må ikke råbe mit navn og give oplysninger til tredjepart uden min tilladelse. Hvis at tingene virkelig fungerede, som systemet siger, det fungerer. Ja. Men jamen altså, systemet er fyldt med fejl, det kan jo godt, at der er mange frygtelige ting. Der er masser af ting. Det er bevidst. Hele systemet er bygget op på bevidste vildfarelser. Ja, så kan du sige, at vi blev hørt en masse af det er galt, det og det. Hvad kan vi gøre ved? Kan vi dreje dem derhen allerede og sige, hvad fanden kan vi gøre ved? Du har en løsning. Hvis du kan samle 3 millioner af danskerne, så kan vi ændre på det i systemet. Hvis du ikke kan samle 3 millioner, hvilket jeg vil tvivle på, du kan, fordi folk er så manipuleret og ført bag lyset, så det du kan, det er, at du kan gøre alt for at bryde ud af systemet. Og det er det, min rejse går ud på. Jeg kommer til at tilbyde dem i en juridisk dokument, kommer til at tilbyde dem 2 løsninger. Enten at jeg træder ud, eller også at de giver mig min frihed som den fysisk-biologiske mand i systemet, og at de bare udnytter, hvad de kan tjene på den juridiske person, som jeg så er værge for og får en løn for at være værge for. Så det er egentlig det, som jeg ser, at det er de eneste. Juridisk støtte til at bryde ud af det her system, fordi det er jo egentlig det, der er galt med mange af også USA, Canada, især og sådan noget den vestlige verden i EU. Det er systemerne, de bliver alt for topstyret, alt for bureaukratisk, alt for stærkt, alt for store. Tvede, han har et godt udtryk for det. Det er, at de sander til. Alle imperier, de sander til. De lukker sig der i byråkrati og overadministration, og så bryder systemet sammen. Men du mener, der er en chance for, at vi kan bryde ud af altså ligesom stands ulykken, centralismen og byråkrati over kontrollen. Altså, når du spørger på den måde, så er jeg nødt til at spørge dig om det, du mener, det er, at vi kan træde ud af systemet og skabe vores eget. Ja. Det er jeg 110% overbevist på, at vi kan. Bliver det let? Nej. Men hvis vi sætter os ordentligt ind i jorden, i retskrivningsbogen, i grundloven og i vores egne rettigheder med naturlov og de her ting, så er jeg ganske sikker på, at vi kan. Der er rigtig mange, der selvfølgelig prøver på at stille tvivl ved, at det jeg siger, det ikke kan lade sig gøre. Og det er klart, at hvis der har man taget udgangspunkt i et system, der bevidst har lavet vildfarelse og vildledning hele dit liv, manipuleret dig til at tro, at systemet er der for dig, og at du jo har alting omkring dig, og hvis du bliver syg eller noget, så får du den hjælp og sådan nogle ting, du skal have. Vi har en fantastisk verden og et fantastisk land, så har man jo ikke forstået ret meget af det, fordi at, du skal ikke være taknemmelig over et system, der giver dig hjælp, hvis det er, om du bliver senskadet eller noget, fordi det har du faktisk betalt ind til selv hele livet. Så alt det her med, at vi får alt, nej, det gør vi ikke. Vi indbetaler alt fra start af, så hvis der skulle ske noget, og det er derfor, at jeg for eksempel peger fingre i systemet, det er, jeg har oplevet en del, som der er blevet senskadet. Og når man bliver senskadet i livet, og det kan enten være ren hjernefunktionsmæssigt eller andet, så skal de dele dulme også til at kæmpe med et system for at få de hjælpemidler, de skal bruge. På noget, som de allerede har betalt ind gange 10.000. Enig. Altså, vores system er jo fuldstændig, altså når først folk de har været udsat for et eller andet alvorligt, og så skal de gå til et eller andet kæmpestort advokatfirma, og så starter en eller anden 10, 15, 20-årig proces også, og man skal nærmest helst i Ekstrabladet eller på TV2 News, for at man får noget af det, man er indbetalt. Og det er så det, jeg kalder den sociale kontrakt, som egentlig socialdemokrati og mange partier, de har kørt
Altså det er en selvfølge, det er ligesom det dansk demokrati, og det er en social kontrakt, den sociale tillid. Vi betaler 80% af vores indtægt til staten, og så hvis der sker, og hvis vi brækker en arm, så får vi selvfølgelig hjælp. Og den sociale kontrakt, det er jo en af grunden til, at jeg sidder her også, fordi den fungerer fandme ikke. Den har jeg set alt for mig til, at det virker ikke mere. Det gør det. Det har virket bedre før, ja, det er korrekt, men der er kommet de sidste 20-30 år, er der kommet en meget mere målrettet fokus på at få den enkelte dansker til at arbejde endnu hårdere, selvom de tjener mange milliarder. Jeg tænker også lidt på, Niels, helt ærligt seriøst, hvad var det, vi sagde? Var det 1800 milliarder, det kostede med corona for det danske stat? Jeg tror, det var helt vanvittigt. Hvor tror du, de penge, de er henne? Hvorfor er vi ikke begyndt at betale dem tilbage? Det er jo på grund af, at de har tjent dem bagved. Men de gør det så som om, at de har et lån, fordi så kan de kræve endnu mere i afgifter og skatter fra os. Og jeg vil gerne have den løsning, du har, hvor at du kun betaler 80%, eller du betaler jo ikke, for du har ikke lyst til at betale. Altså, jeg vil gerne bidrage til samfundet, men der er jo mange økonomer, der har været ude og melde ud igennem tidernes morgen, at hvis vi alle sammen betalte 10% i skat, der ikke var nogen afgifter, og der ikke var noget moms, så ville vi stadigvæk kunne have det i Danmark, vi har i dag. Har du nogensinde set et årsregnskab fra firmaet Staten Danmark, som der fortæller, hvad de forskellige milliarder de går til? Nej, det er jo finansloven, der står jo en masse ting i og sådan noget, men samtidig så er jo nogle kæmpe poster, som bare siger, jamen det er sociale udgifter og sådan noget, det er jo nærmest over halvdelen, så det er jo kæmpe ting. Så sådan detaljeret bare penge, de bliver brugt til, det er også noget af et projekt at finde ud af. Ja, og man kan sige, at grunden til, at vi står der i dag, som vi gør som befolkning, det er jo på grund af, at førhen, der var det jo befolkningen, der ligesom havde magten i landet, og at statsministeriet og altså politikerne, politiet, militæret arbejdede for folket og for sikkerheden for landet. I dag er det folket, der arbejder for at please hele systemet. Og jeg vil påstå, at du betaler mellem 85 og 95, eller ikke betaler for stjålet imellem 85 og 95. Ja, det blev bare taget. Det gør ikke noget. Og det er i form af afgifter, det er i form af hvad der er skat, og det er i form af moms. Ja. Men jeg har så mit forslag, så kan du komme med din forslag om lidt. Jeg har en idé om, at hvis nu vi laver nogle områder, også vi kunne selvfølgelig dele den der skærm, hvis det kan betale sig, men der er jo sådan nogle områder, man laver for eksempel Friland, nede på Djursland. Der har de lavet områder, de har gjort det lidt anderledes, men jeg har så min egen idé om, at de klarer sig nogenlunde. Så er jo områder her i Midthimmerland, det hedder Himmerlandsbyen. De klarer sig også nogenlunde også, men de kniver så faktisk med at få nogle unge mennesker til at komme med på ideen. De er ved at være oppe i åren, de vil gerne til at have en generationsskifte. Men en ting, som jeg også kan se amerikansk i USA, der har jo de Amish-folket. De har jo fået lov at være selvstyrende inden for deres områder. Og det ser ud til at være en af de befolkningsgrupper, der sundhedsmæssigt og mentalt har det bedste, også måske ser ud til at have den bedste fremtid at se frem til. Og de har bestemmer selv, hvor meget teknologi, hvor meget de vil have lukket ind af mærkelige ting i deres samfund. Og de har ingen narkoproblemer, de har ingen ungdomskriminalitet, de har egentlig på mange måder godt. Så når man ser for eksempel, hvad der foregår udenfor, der går i Californien og Chicago og New York, det er jo fuldstændig katastrofalt. De er ved at synke fuldstændig ned i nærmest i mellemøstligt land, et eller andet system. Og det er også det, jeg er bange for, der vil ske i storbyerne her i Danmark. Men jeg kunne drømme om, at vi får nogle selvstyrende områder i Schweiz, det kalder kantoner, som er meget, meget stærke. De skal økonomisk selvkørende, økonomisk uafhængige, og de skal betale afgift til staten, for det siger, at vi har vores eget system her, vi har vores egen forsikringsselskab, og vi har vores egen sygeforsikring. Og arbejdsløshedsforsikring, det klarer vi internt i vores områder her, og staten det kan bare få gå op. Det var min drøm om et bedre samfund. Og så på den måde, så vil det også blive konkurrence til den socialdemokratiske tryghedsmodel, som tager næsten al vores løn. Hvad mener du om det?
Jeg synes, det lyder som en rigtig god idé. Det eneste, jeg synes, det lyder som, jeg kan godt lide den her med de her tiny house, midi house landskaber, hvor at man, og vi talte lidt om det, inden at vi begyndte udsendelsen her, og som jeg også siger, det er, at nogle af de ting, som man skal til at tilbage til, det er det her med at dyrke sine egne grøntsager, dyrke sine egne krydderier, dyrke sin egen medicin til at lave naturmedicin, eller planter til at lave naturmedicin. Vi skal have vores egen dyr, som går frit på grunden og sådan ting, så de har gode forhold. Men jeg er bare ked af at sige det. For det første, så kan du bare se, hvor loyale folk de er over for det, du netop kalder staten Danmark. Prøv at det her, det er jo en illusion, der er bygget op, hvor de har valgt at sige, vi bygger en stat. Og så har de solgt en eller anden drøm til befolkningen, som så har accepteret den. Og så efterhånden, så har de så ændret lovgivningen, så det har givet dem mere og mere magt. Det er jo det, vi ser. Det lød godt. Den sociale kontrakt, det lød rigtig fint der i 20'erne og 30'erne, også hvor der var kriser og efterkrigstider og alt det der. Så den har egentlig fungeret godt nok, men som Otto Krag egentlig sagde, vi har sejre og helvede til. Og de har ikke godt nok været til synlandet, så byråkrati og alle de der babelstårne af byråkrati, de bliver bare værre og værre, og det bliver mere og mere vanvittigt. Og det er den, vi skal stoppe i min verden. Du har sådan en anden måde på. Ja, men altså, du kan jo bare tage under corona også, ikke? Altså, der blev lovgivningen ændret, så at det tilpassede systemet, og ikke befolkningen. Prøv at se, hvor mange virksomheder, der er gået konkurs, som fik lovet en hjælpepakke, hvor man 3 dage før, at man går ud og erklærer, at man lukker landet ned, så ændrer man en lovgivning, som der giver folk fuld erstatning ved en pandemi. Den går man ud og ændrer til, at det bliver til en hjælpepakke. Så tænker folk, ej fedt, vi får hjælpepakker. Så kommer det frem, at når man har modtaget den her hjælpepakke, så skal man også betale tilbage. Jeg mistede et sted med 1,2 millioner. Jeg fik en hjælpepakke på 116.000. Den forlangte de delen dulme tilbage. Så jeg sagde, prøv at I erklærer bare mit firma konkurs. Det ville jeg simpelthen ikke være med til. Så havde jeg åbnet et nyt APS. Og hvad gør de så? Så siger de, du kan ikke få et momsnummer. Så det var ikke aktiv. Så erklærer de det konkurs igen 2 år efter. Der har ikke været noget aktivitet i, for det er ikke kun. Og for 3 år siden, der sagde Erhvervsstyrelsen til mig, at når jeg ikke har MitID privat, kan jeg ikke få MitID firmamæssigt. Og når jeg ikke har MitID firmamæssigt, kan jeg ikke drive virksomhed i Danmark, så vi erklærer dine virksomheder konkurs. Så i dag har jeg... Alt det der er jo tusinder af eksempler. Jeg har været ude og snakke med 10 minkfarmer. Der er en, der hedder Jesper Bering, der laver nogle forrygende podcast også. Han tager også ud og snakker med folk. Han har lige været ude ved en minkfarm. Han er blevet lovet så mange millioner, og hele hans farm, hans hus, alt hans livsgrundlag, det er væk. Der er en majsmark nu. Og så siger de til ham, har du nogle beviser på, at du har alt nu? Nej, du kan få et par 100.000. Jamen, der var for 10 millioner. Ja. Hans maskiner, hans minilæser og sådan noget, de har temmelig mange penge værd. Alt hvad der var maskiner, de fjernede hele lortet. Så der er altså nogen, der får noget i lommeren der. Og en kørelærer, som ligesom dig, som havde han havde gang i hans forretning, så kom corona, han måtte køre, han fik hjælpepakker og dit og dat. Og den der hjælpepakke, så kommer de her, det er mange 100.000, jeg vil have tilbage. Og han er dårlig nok sådan ligesom at få økonomien i gang igen, og så får han bare task. Du kan bare gå hjem og væk. Så det vil sige, at folk, der er midt i 50'erne, de bliver bare erklæret konkurs fremtiderne. Ja. Det er vanvittigt. Og det igen, det accepterer folk bare. Og det er jo igen også bevis. Men altså, okay, lad mig lige sådan, jeg vil gerne lige svare på, hvordan jeg ser verden, men inden der, jeg vil lige sige til dig, hele domstolsstyrelsen og retten i Næstved, retten på Frederiksberg, det er jo virksomheder. Og alt, hvad de laver af domsafsigelser, kendelser, 10 kendes for ret, intet af det er lovmæssigt og fyldestgørende korrekt udfyldt. Det vil sige, at alle de domsafsigelser, der bliver lavet i Danmarks retssystem,
de er ikke gældende. Det er kun en notits, fordi, bare lad mig tage færdig, når der er, så man skriver dom, så skriver man dom med stort D, mellemrum stort O, mellemrum stort M. Går man i retskrivningsordbogen, som der i grundloven står, at vi skal følge, så, og systemet skal følge, så står der, at alt, der er skrevet med versaler, og specielt med mellemrum imellem, betyder ingenting. Der er heller ikke nogen af de domsafsigelser, kendelser eller tikendelser for ret, der er underskrevet af en dommer eller af retspræsidenten. Og da alt er bygget op på kontrakter og virksomheder i Danmark, så er man rent faktisk nødt til at følge de ting. Men da de efterlever Black Law Dictionary og ikke lever efter de lovgivninger, de udstikker til befolkningen, så er de kørt ind under der. Ja, jamen altså, vi er og det er også derfor, jeg virkelig bruger tid sammen med dig. Vi er fuldstændig enige om, at den drømmetilstand, at man forestiller sig at lave for 100 år siden snart, det er ved at rådne op indfra, og der er tusinder fejl og tusinder ting at komme efter. Og sådan noget. Det er også derfor, jeg siger, at vi er nødt til at fjerne os mest muligt fra staten, og på alle måder arbejde for, at staten bliver så svag som muligt. Men der er jo flere 100.000 ansatte, der har hele deres liv i staten, så det bliver meget, meget svært. Og vi har en masse partier, der render rundt derinde, og som lader som om, de har noget at sige. Der er fejl. Men hvad er det en løsning for at gøre det hele bedre? Jamen, altså først og fremmest, så synes jeg, at folk de skal begynde at tage ansvar for deres eget liv. Det er noget af det, som jeg synes, der er rigtig, rigtig vigtigt i det her. Vi er simpelthen, staten har været enormt god til at manipulere folk til at lade dem være en sovepude for mennesker. Og det er jo også derfor, vi ser, at cirka hvad er det 70-72%, der er på en eller anden måde lønnet af staten. Det gør jo, at der er cirka 28% tilbage til at løfte resten af økonomien i Danmark. Og når det er, som du har sådan et magtforhold, så er det klart, at staten bare kan trykke dig ned. Men mindre du trykker tilbage igen og siger, hallo, det her det vil jeg ikke være med til. Det her det er mit liv. Jeg bestemmer over mig. Og jeg har ikke underskrevet nogen kontrakter om, at I får lov til at regere, kontrollere, diktere og bestemme over mig. Og derfor, altså, grunden til, at vi ser, at flere og flere bliver presset på både økonomien og friheden og de her ting, det er fordi, vi stiltiende samtykker. Hvis vi rejser os op sammen, skulder ved skulder, og jeg vil lige sige en ting her, der er ikke nogen, der er mere vigtig end andre i den her kamp. Og fordi jeg har en viden omkring det her, så er jeg ikke vigtigere end du er, fordi du har en viden omkring noget andet, som jeg kan bruge. Jeg kender rigtig mange, som der har en viden, som jeg slet ikke har viden omkring her, som hvis vi bandt de ting sammen, og vi virkelig gjorde det klart over for staten Danmark, firmaet staten Danmark, hvad vi ved, og vi ved, hvordan deres virksomhed er bygget op, så kunne vi sagtens træde ud af det her. En af de ting, man kan gøre for at hjælpe sig selv, for at få afstand til staten, for ikke at hele tiden at blive trykket ned af staten, det er, at man erkender, at du er et fysisk, biologisk mand-kvinde, og at du påfører et navn til den fysisk, biologiske mand-kvinde, og tager dit fødselsdato og sætter på, at vi alle sammen laver et nyt identitetskort, som både indikerer, at du har ret til at køre bil, at du har ret til sundhed, og du er den her fysiske, biologiske mand-kvinde. Når så systemet ringer til dig, eller skriver et brev til dig, eller på en eller anden måde interagerer over for dig og gerne vil i kontakt med dig, så hvis der kommer et brev, så sætter du ned og skriver, at du i mit tilfælde, Godfred Ketty Christensen, den fysisk biologiske mand, som er værge for den juridiske person, I har henvendt jer til den juridiske person Jan Andersen med CPR-nummer det og det. Jeg er værge for ham og skriver derfor til jer på den her måde. Og så forklarer man, at man på vegne af den juridiske person ikke kan være med til, at de trækker så meget skat, eller man ikke kan være med til det, fordi pengene egentlig er den fysiske biologiske mand eller kvindens. På den måde distancerer man sig. Og det vil sige sig, at rent faktisk, hvis politiet kom for at hente dig, og de siger, at de er der for at hente, i mit tilfælde Jan Andersen, som er mit dåbsnavn, som de har plastret et virksomhedsnummer på,
jamen så kunne jeg i princippet gå ind og hente mit pas, mit kørekort, eller få den juridiske persons pas, kørekort og sundhedskort, og gå ud og aflevere den og sige, tag ham med, og så kom tilbage med ham, når I er færdige med at tale med ham. Fordi det er rent faktisk så tydeligt, det er tegnet op. Den juridiske person er ikke andet end papir. Ikke andet. Det er den fysisk-biologiske mand, kvinde, som de tager røven på. Fordi hvis at folk vidste, at det var bygget op på den her måde her, så vil vi også tage meget mere ansvar. Men vi bliver trykket ned, fordi at de kan straffe, når folk ikke ved det. Alle dem, der er blevet sat ind, man kan sige, alle dem, der er blevet sat ind for økonomisk bedrageri, det er blevet registreret og lavet dom på. Dom, når jeg gør sådan, så er det fordi, der ikke er nogen dom. Men det er jo lavet ud fra den juridiske person. Og jeg har lige fortalt, at den juridiske person, det er papir. Så det, at den fysiske mand har været inde og blevet afstraffet på baggrund af den juridiske person, det burde han egentlig søge staten for masser af millioner for. Når vi så taler om nogen, der har begået drab eller vold eller noget andet, så er det jo, der går man jo ind, det er naturloven, og det er den, vi bliver født ind til. Og der er der, at man skal straffes, hvis man gør skade på et andet menneske. Og det synes jeg er fair. Jamen, det er også, det kan sagt, det kan man skrive, og det kan man også lave det. Og det har Amish-folket, at de lader naboerne slå hinanden ihjel. Altså, det har man sgu styr på, at det bliver straffet og spærret ind. Det gør de selv, det har de styr på. Men altså, om staten, de kommer og siger, jamen, det er jo lige det der 30 millioner dollar, som du skylder i skat for den her grund, som du har et eller andet sted. Nej, tak. Det er lidt imponerende, at de gør det. Og et samfund bygger op på det der. Vi har lidt af det i Schweiz, og det er så desværre, vi smuldrer lidt for det med, også fordi der går også socialisme i, også i nogle kantoner i Schweiz. Men i flere århundreder i Schweiz, der har man haft små kantoner, der egentlig fungerer som små lukkede samfund af kantonerne. De var anden på en 2300 mennesker, 2500 mennesker. Og de kan blive enige om det meste, og det de kan blive enige om inden for deres kantonområde, det er økonomi, og det er alle mulige ting, organisering af skoler og jord og alverdens ting, vand, brandvæsen, whatever. Det har fungeret godt. Det er noget af det, at jeg vil forsøge at argumentere for. Det er, at vi får et samfund, måske de der tiny house områder, eller frilandsbyer, eller hvad vi kalder det, hvor det til at køre. Vi skal bare være sikre på, at staten kommer med den store, at de kommer med panservanske vogne og overtage hele lortet. Jo, prøv, det er den frygt, du bliver nødt til at tage væk, fordi den vil du ikke kunne forhindre lige meget hvad. Hvis der er bare det, vi sidder og taler om, det vi sidder og taler om her, så vil de jo et eller andet sted se os som trusler imod dem. Og ved du, hvad man gør? Og det er også det, der var egentlig helt tilbage af John Locke, der var med til at skrive den grundlag for den amerikanske forfatning. Det er, at det er derfor, det er vigtigt, at alle voksne mennesker, der bare er nogenlunde normale oveni, skal være bevæbnet. Punkt 1, det er for at beskytte sig selv, men punkt 2, det er for at beskytte sig imod staten. Det vil sige, at den borgeren skal kunne forsvare sig imod staten. Og det er også det, man gør i Schweiz. Schweizerne er meget hårdt bevæbnet. Og det er for, at de kan forsvare sig imod overmagten fra staten. Og staten skal ikke have lov til at være bevæbnet i min verden. Nej, og det er også sådan, at hvis du leder godt igennem i juraen, så kan du rent juramæssigt skrive dig ud af, at politiet eller anden form for statslig ansat i deres virksomheder kan komme og antaste dig på enten åben gade eller på dit hjem. Og at hvis de kommer på dit hjem, uden at de har en fuldmagt, der underskrevet dig i vådt blæk til, at de må komme der, så kan du til hver en tid anse det som en krigserklæring. Og der har man lov til at forsvare sig selv. Men jeg vil lige sige... Og det gør amerikanerne og så i Schweiz, så jeg synes, det er ret fedt. Og ved du hvad? Samfundet det har været roligt og stabilt, især i Schweiz i mange, mange år. At så at det er kaos nogle steder i USA, det vil jeg skyde på, at det kommer, at der er mange forskellige grupper, indvandrergrupper, som ikke har den kultur med sig oven i hovedet.
Ja, altså, ja, fuldstændig rigtigt. Men jeg vil sige, ja, og nu tabte lige tråden, men jeg vil sige sådan, at når jeg går på gaderne der hvor jeg bor, jeg har ikke noget imod, om folk er sort, grønne eller lilla i ansigtet. Men det handler om kultur. Lige nøjagtigt. Det handler om indstilling, kan man sige, til livet. Og jeg møder lige så mange af dem, som egentlig er søde og flinke, men det er mere det her med, at man ser, at der er grupperinger af dem, som der prøver på at indføre det, de kom fra. Og hvis der er sådan, det de kom fra, det var så fantastisk, hvorfor rejste de ikke tilbage så? Lige tilbage til det her med, hvor du siger, at normale folk, hvis de er normale, så vil de gøre sådan, og så vil de have våben. Jeg vil rent faktisk sige, at dem, som der er normal, det er jo netop dem, der er blevet hjernevasket og manipuleret systemet. Hvis du ikke er et skæv eksistens i Danmark, og det er du jo, Niels, du er jo et skæv eksistens, det er også. Almindelige mennesker. Nej, det er du sgu ikke. Fordi almindelige mennesker, viser en loyalitet og en naivitet til, at det, som de bliver fortalt af systemet, det er noget, de kan følge og tro på. Det gør du ikke, det gør jeg ikke. Så man skal være en skæv eksistens for at kunne se det, der ligger bagved. Og man skal i hvert fald kunne give slip fra sit normale liv, sådan vil jeg sige det. Vi har, altså hvis ikke folk kan se, at vi får taget mere og mere af vores frihed, både bevægelsesfrihed, sprogligt, økonomisk, så lever man så meget i frygt og angst, at det gør ondt på mig at se på. Det gør også ondt på mig at se, at der er så mange danskere, der bliver ved med at dele fra alt det lort, der sker i systemet hver evig eneste dag. Fordi hvis man går ind rent psykologisk og kigger på det, så er det med til at fastholde folk i smerter, i angst og i frygt. Det er med til at gøre, at folk hele tiden bliver bekræftet i, at det vi lever i, det er noget lort. Hvis nu man slap det og brugt energien på, og nu kommer jeg lidt ind på det, du spurgte om, hvad kunne dit ønske være? Det er, hvis nu man slap og ligesom brugte energien på at sige, vi samles som grupper, og nu vælger vi at lave en edsvoren erklæring, hvor vi træder ud af systemet. Fordi det kan vi. Hvis vi siger, at vi ikke kan træde ud af systemet, så har vi anerkendt og respekteret, at systemet er vores nye mor og far. Og at det er dem, der har den fulde magt over os. Og det er jo også det, de gerne vil have. Så hvis der er sådan, de kan få folk til at tro på, at der ikke er noget liv uden for systemet, så er systemet faktisk, og staten Danmark, ikke bedre end en psykopatisk kæreste, der får dig til at miste dig selv i et forhold og tro, at du ikke kan trække vejret uden dem. Men mit ønske, det er, at vi træder ud, vi laver små samfund, hvor vi har sivseptitanke, hvor vi har vores egne forsyninger, så når det er sådan, at der sker lige en tilfældig krig mellem Ukraine og Rusland, som der ville have haft mange flere ofre, hvis det virkelig var en krig, end der allerede har været, så er vi ikke afhængige af, at elpriserne stiger, på grund af, at systemet lige mener, at det skal det gøre. Ja, jamen altså, det er nu bruger jeg for tiden Amish-folket som eksempel, også jeg synes, de gør forrygende. Meget interessant, og der er jo rent og flot, og de små kantonerne på landet, især i Schweiz, det går forrygende, altså. Der kommer Nobelpriser ud af det, og der kommer fantastiske opfindelser, og det er helt vildt. Ved du godt, at 93% af alle Nobelpriser, alle højt klassificeret musik og litteratur, og alle mulige store kulturting, de kommer fra Centraleuropa. Nej, det var ikke klart. Og Israel. Ja, vi skal Israel med. Israel, som jeg siger også til nogen, Israel, ja, de producerer noget teknologi og Nobelpriser. Araberne, de producerer, vi laver had. Og så var vi også gode til vold. Og har jeg nævnt had? Det er vi rigtig gode til i det arabiske land. Det er man tænker, ja, det er de så brugt 1400 år på at udvikle. Israelerne, de er fandme, hvor mange Nobelpriser der er fra Israel. Det er helt vildt i forhold til befolkningsstørrelsen. Ja, men der er sgu nødt til at stille et tvivlsspørgsmål. Er det fordi, de bliver bragt frem den vej fra, eller er det fordi, de virkelig er der?
Og du siger, at de arabiske lande, de spreder had, men gør Israel ikke også det? Nej, det gør det ikke. Det hvorfor deltager de så i så mange krige? Hvor mange krige har de startet? Ja, det kan du og jeg ikke vide. Vi kan kun vide, hvad der bliver sagt fra systemet. Ja, og medier, det er ligegyldigt. Jeg søger andre videre. Vi har startet krigen, men det er lige mig. Men... nej, Niels, jeg synes, det er vigtigt at få med det her. Har du en direkte kontakt til nogen, som du rent faktisk ved, du kan stole på i Israel, som der kan fortælle, at det ikke er dem, der har startet nogen af krigene? Altså, den bedste kontakt, jeg har til Israel lige nu, det er Yotam Confino. Og ham kender jeg sådan indirekte, at ham har jeg, hvis jeg skrev en besked til ham på Messenger, så får jeg svar inden for et par timer. Ja. Og det, ved du, hvem der? Nej. Det er en dansk-israelsk journalist, som arbejder vist nok på BT lige for tiden, men som Danmarks Radio har fyret, fordi han var islamisk nok. Okay. Han er Yotam Confino. Han er meget fin og meget afbalanceret. Og så kender jeg lidt folk i USA, som også har kontakt til Israel. Det er sådan set det. Man kan sige, det er nok. Og så søger jeg selvfølgelig, altså det næste, jeg så bruger til, det er jo tastaturer her. Ja. Men Niels, jeg vil sige til dig, at min hverdag, den går ikke med at interessere mig for politik. Fordi jeg ved, at jeg kan ikke ændre på det. Jeg har haft mit eget parti, som jeg stiftede for 12 år siden, og forsøgt at få underskrifter nok. Og ved godt, hvad det er, der gør, at man ikke kommer ind, fordi de tør sgu ikke få sådan nogen som mig ind, eller dig ind, fordi vi vil råbe og skrige alt for højt. Min dag, den går med, at jeg sidder og studerer jura, og så er jeg i gang med mit firma. Jeg lægger intet op fra hverken mainstream medier, eller de nye former for medier, der er kommet, fordi jeg har ikke en chance for at vide, om det, der bliver delt, egentlig er rigtigt, før jeg bruger tiden på at finde ud af, om det er rigtigt. Og der har jeg valgt at sige, skal jeg bruge tid på at sidde og undersøge, om det en journalist, enten fra systemet eller uden for systemet, siger er rigtigt, eller skal jeg bruge energien på at finde ud af, hvordan jeg kan skabe et bedre liv for mig selv, enten med et tilbud til systemet om, at jeg fungerer som et frit, biologisk, fysisk mand, men stadigvæk agerer værge, eller ved at træde ud af systemet og løsrive mig helt. Og der vil jeg hellere gøre alt, hvad jeg kan, for at jeg kan gøre mit og andre menneskers liv meget bedre. Fordi det andet, det kan du ikke ændre på. Når man ikke erkender, at man er slave af et system, når man har et slavenummer på sig, og de tjener penge bag din ryg, de stjæler alle dine penge hver eneste måned, så har man ikke forstået sin rolle. Og derfor for mig at bruge tid på racer, på religion, på politik, det er spild af tid. For du kan ikke ændre på det. Jeg bruger heller tid på racer og religion. Det er nu er det ikke dig, nu tænker jeg sådan, det er urelevant for mig. Men jeg bruger en helvedesmasse. Jeg bruger kun 97% af min tid på politik, så det er vel alt så galt der. Jamen, det var ikke, nu er det ikke lige dig, jeg mente, men hvis du kigger på Facebook, ikke? Vi har mange fælles venner, og hvis der er, når du kigger på Facebook, så er det jo det, deres dag går med. Og de fastholder hinanden i den her frygt, og ingen af dem tænker på, hvordan kan jeg egentlig gøre noget for at gøre mit liv bedre? Hvordan kan jeg egentlig gøre noget for at få mere frihed? Ja, det er godt. Jamen, ved du hvad, men noget helt andet, nu nærmer vi os en time, bare sådan du ved det. Ja, jeg ved det. Men vi må fortsætte den anden dag. Men altså, vores system, det jeg mener, vi skal... Jeg vil i hvert fald prøve at arbejde på, at vi får nogle områder, hvor vi kan frigøre os, hvor det vi overhovedet tænker i de her baner, det er at også få folk bevidst om den der frigørelse. Og hvis at de har lyst til det, så må jeg sige, at Socialdemokratiets århundrede gamle påvirkning af Danmark og danskerne, de har sejret sig sønder og sammen. Og så tror jeg, at vi bare kan se frem til et sammenbrud af det danske system, hvis vi kan reformere det på en eller anden måde. Og jeg tror, at jeg hælder til, at der sker sammenbrud, og der sker også sammenbrud i hele den vestlige verden.
Og det, der så er endnu værre, det er, at den islamiske bevægelse, som har en helt anden kultur og en helt anden sammenhængskraft internt, de kommer så og overtager i stedet for. Og det er meget ked af, og det er fordi, vi er opmærksom på, at vi har de fleste mennesker, de luller så meget i søvn af tv, og hvad ved jeg, at de overhovedet fatter, at vi har et problem. Og det er sgu alvorligt. Niels, jeg synes jo, at du er, altså hvis jeg skulle kigge ud fra det gamle jeg, som var i systemet på samme måde som du er, så vil jeg sige, at det var vise ord, det du sagde der. Jeg vil sige, at du har virkelig fat i noget. Problemet er, at du er låst i systemet stadigvæk, også i dine tanker. For mig er det ikke socialdemokratiet eller den sociale, der de sidste 100 år har ødelagt noget. Nej, systemet er bygget op til at være på den måde. Det er det, vi skal forstå. Og det er også derfor, at i stedet for at bruge energien på alt det her, hvor du ikke kan præge noget på det, så hvis du har en i stedet for, du har jo masser sindssygt gode idéer. Du er virkelig skarp på rigtig mange måder i forhold til, hvordan vi kan gøre livet bedre. Hvis nu du brugte din energi på det, i stedet for hele tiden at tænke politisk og systemisk, så hvis du har at du og jeg og Sune og hvem der nu ellers er, vi kender, som der har hver vores indgangsvinkel til det her, til at lave et bedre samfund. Hvis nu vi slår os sammen og viste ud til de andre, som sidder og er i frygt og i lammelse og angst, og simpelthen ikke kan bevæge sig ud af sin krop, simpelthen de er handlingslammede. Hvis nu vi gik sammen, og vi viste vejen om, at det her det virkelig kunne lade sig gøre, og vi kunne skabe et bedre samfund, enten presse så meget igennem, at det skete i det system, vi er i, så folk ikke skal fuldstændig ud og lave et helt nyt liv forfra, jamen så vil det jo være fantastisk. Hvorfor er det, at vi ikke bruger energien på det, i stedet for at bruge det på, hvilket parti eller hvilke politik, der bliver ført i Danmark? Fordi jo mere du fortæller folk, at det hele det kollapser, jamen så manifesterer det. Og jo flere mennesker som dig, der manifesterer de her ting, så kommer det til at ske. Hvis nu vi vender det rundt og siger, vi vil ikke have noget om de negative ting at gøre, nu koncentrerer vi kun om det positive med at få skabt et samfund og et liv, som folk virkelig er glade for at stå op til hver dag, hvor de ikke er fængslet i hamsterhjulet, hvor de skal finde millioner for at købe den sidste nye elbil, som jeg aldrig nogensinde kan forstå, hvorfor der er nogen, der hele tiden gider at køre i. Men du ved, altså, hvorfor er det, at vi ikke bruger energien på det i stedet for? Hvorfor er det, at vi ikke har fokus på at skabe den her positivitet? Hvorfor er det, at vi ikke samler de her kræfter? Hvorfor er det, at os, der ved så meget, vi arbejder hver for sig? Der er ikke rigtig nogen, der arbejder sammen. Det er som om, at man skal være Gud for det, man ved. Jamen prøv at, jeg er bare glad for det, jeg ved. Og hvis jeg kunne få dig med, og jeg kunne få andre med, og jeg kunne få jeres idéer ind, og vi kunne lave det til en samlet bold, som der kunne skabe ringe i vandet, til at vi kunne skabe positivitet og opbakning fra andre til at sige, det her det lyder godt, det kan vi gå med i. Det er der for mig livskvalitet, frem for at vi hele tiden bliver ved med at sidde og dele alt muligt, som vi godt ved inderst inde, vi aldrig nogensinde kommer til at ændre på. Ja, jamen det er rigtigt, men så må vi jo forsøge at samarbejde om det. Jeg er nok sådan mere praktisk med at prøve at få lavet nogle områder til landsbyer, og så måske også være lidt praktisk afprøve danskeren, altså det danskere, der brokker sig. Prøv at se, om vil I være med til at skal bygge en Amish-agtig landsby her ved syd for Aarhus, eller hvad skal vi? Men det gør du jo igen, men hvis du skal starte det, okay, du og jeg, vi havde lidt et projekt, eller Tiny House i gang for 3 år siden, og jeg ved ikke, om du husker det, men når det var sådan, vi skulle til at dele opgaverne ud, så dem, som der var virkelig med på det, de var alligevel ikke virkelig med på det, og så faldt det hele til jorden. Og derfor er det også, jeg siger, og det viser jo, hvor meget folk, de lever i frygt, og troen på, at det her ikke kan lade sig gøre. Og derfor er det jo, du skal have fat i dem, som der er de virkelig skæve eksistenser, som sådan nogle tosser som mig, og det vil vi ikke sige jo, fordi det kan blive lukket ind, men at vi er skæve eksistenser, og at de skæve eksistenser er med til at vise vejen for de andre, så tror jeg, vi løsner op for den handlingslammelse, der er hos de her, der lever i frygt og angst. Og jeg vil lige sige, det er absolut ikke nogen form for
hvad hedder sådan noget, det er ikke et, altså man skal ikke føle sig dårlig, eller et dårligt menneske, fordi man er handlingslammet, og man lever i frygt og angst. Det er der en klokkeklar forklaring på. Jeg har selv levet i angst og haft angstanfald, fordi jeg blev jagtet af systemet på en eller anden måde rent økonomisk. Og det tog mig virkelig et par år med ren arbejde med mig selv, for at kunne træde ud af det. Så jeg forstår godt, at der er mange, der er i det, og I må virkelig ikke trykke jer selv ned på grund af det. Erkend det i stedet for. Det er en kæmpe styrke at erkende det, fordi så har du også en større åbenhed for at række ud til andre og få dem til at hjælpe dig til at træde videre. Ja, jamen det er også det er en hel masse juridiske ting, og det skal også gøre det. Der er meget lavet. Ja, det er det. Du kender en del af dem, som der laver noget rigtig godt arbejde, ligesom jeg også gør. Og kan vi samle de styrker, så kan vi komme til at stå langt bedre. Ja. Noget helt andet nu er vi på 55 minutter, så det skal vi måske til at runde af. Ja. Fordi så er det bedre, at vi starter andet sted. Og så vil jeg opfordre dem, der måske er kommet her til med at høre det, at I kan bare høre det på jeres telefon med headset på. I behøver jo sidde og glo på, at vi sidder her og snakker også 2 gange hovedet. Men altså, det er jo ligesom for at styrke almen viden og styrke forståelsen af og prøve at få folk til få lukket nogle døre op i folks sind på, at der er muligheder for at leve på en anden måde, med en mere fri måde. Ja. Men jeg er så igen lidt negativ om den samfundsmodel, vi har nu, har lullet folk så meget ind i tryghedssystemet, at om de vil være med. Men til gengæld, hvis vi kan også med dine juridiske måder, du åbner op for, hvis folk de så gider, så skal de æde med også. Nej, lige nøjagtigt. Det er jeg enig med dig i. Jeg er fuldstændig enig i, at hvis man udtrykker sig verbalt, enten på nettet eller andre sociale medier, eller i det åbne danske natur, så man kan ikke brokke sig og ikke gøre noget. Så skal man tie stille, så skal man acceptere. Og ved du, jeg synes, det er rigtig, rigtig sjovt med dig, Niels. Vi havde en eller anden plan om, at det skulle holdes til en halv time, men det fortæller jo også, hvor meget der virkelig er at tage fat i. Ja, men jeg vil sige, også rent praktisk, så skal vi prøve at have stillet nogle rammer op, i hvert fald i øvrigt, som siger, jamen, I kan flytte ned på Friland, der er Sten Møller, han har kørt det der i mange år, han er ved gammel, han søger også en afløser, og vi har Frilandsbyen ved Åstrup, Himmerlandsbyen, og der er mange forskellige andre projekter, der jeg kunne have delt skærmen med, hvor jeg kan vise nogle muligheder. Der er masser, Lolland Falster er også et godt sted. Ja. Så, og samtidig så skal du sørge for, at der er juridisk hul igennem, sådan at vi siger, vi er frie mennesker, hvis vi flytter ind i den her Amish-landsby eller Frilandsby, eller hvad vi gør. Og så får vi lov at være. Men du er jo et frit menneske. Du er født som et frit menneske. Da du blev født som dreng, der er du jo fri. Jo. Men det ved jeg godt, men alt det der. Men de andre, de er sgu de flest. Og det er dem, der har politistaven, det er dem, der har politibilen, det er dem, der har håndjern, det har vi ikke. Nej. Så derfor er det jo. Vi er jo i en situation, hvor vi kan sige, jamen, hvis jeg flytter ind i det her område, så skal jeg lade være. Fordi nu er jeg altså frit menneske ind i det her område. Og det kan så gøre jeres system derude på den anden side af hegnet. Det kan vi også. Det er groft sagt det, der skal ske, og det skal folk kunne forstå. Ja, men det er jo derfor, at når det er sådan, at man gør det, og man bygger de landsbyer op, så skal de jo have deres eget flag. Og bestemt. Ja. Måske også deres egen nationalitet. Deres egen økonomi, især økonomien, den er meget, meget vigtig. Ja. Og vi skal have økonomisk noget med staten at gøre. Det er meget, meget vigtigt. Ja, det er rigtig godt. Ved nu er vi på 59 minutter. Tror du, vi skal runde af? Jo, det må vi hellere. Men det har været sindssygt spændende. Og jeg siger tak, fordi du gør at bruge tid på det. Ja, men